Hvad så der alle sammen? Det er nu vi er, og jeg er klar med noget mere Lucky Island, som I måske så, fordi at jeg ikke havde gjort det ordentligt. Og som I nok altså ser i titlen og thumbnailet, så det giver ikke nogen mening. Halløj. Det er sådan set bare det, jeg vil sige. Der er ikke så meget andet. Og vi skal bare have det fedt i dag. Men jeg har nogle udfordringer, som jeg vil lave i fremtiden, men jeg vil egentlig gerne høre, om I har nogen til mig. Jeg ved, jeg har spurgt meget om det her, men det er simpelthen for lige at gøre det sådan varieret lidt, gøre det lidt smule mere interessant måske. Og så bare... Ellers så spiller vi det bare, som vi gør. Fordi det er selvfølgelig også ret fint, men det kunne måske være meget interessant at lave noget nyt en gang imellem. Og der skubber jeg lige til Frosty. Der gider jeg simpelthen ikke, at han står der, hvor han gør. Please, ja tak. Et diamondsvær. Ikke dumt. Ikke dumt, hvorfor tager vi så den her? Det gør vi simpelthen, fordi nu kan vi bruge det som blocks. Halløj, hvor har... Okay, fedt. Jamen lad mig da smadre den igen, fordi det er jo slet ikke spild af tid. Her, blocks, tak for det. Og så skal vi have et diamond chest plate. Og det skal vi have på. Og så skal vi have dig herned. Og så går vi nedenunder. Der er ingen grund til at hvile ved det her. Lad os komme ind og få nogle flere lucky blocks, ikke? Og der er en derinde, som jeg kan se, som jeg nok også godt kan tage ud. Burde ikke være det sværeste i hele verden. Jeg ved så ikke, hvad jeg får her. Der får jeg simpelthen ingenting. Jeg får en lucky block med ingenting. Og ham der. Ja, der er det jo der, hvor jeg lægger. Og hvor jeg sidder stok nu, ikke? Det er jo mærkeligt. Sådan der. Så burde jeg være... Jeg ved ikke, hvad der sker her. Jeg sad stok der før, og det var... Det er selvfølgelig lidt ærgerligt. Og det er så også lidt ærgerligt, at han har explosive bow, altså. Eller han har slowness arrows. Det er selvfølgelig ærgerligt. Sådan der, ud med dig. Hej, hej. Tak fordi du kom. Kan du gå ud? Det kan du ikke. Super. Jamen, hvorfor regenererer jeg ikke? Jeg regenererer sygt langsomt. Okay. Ved I hvad? Vi laver lige en drikser på ham her. Måske ser han os ikke, hvis vi er heldige, så gør han ikke. Han ser i hvert fald ikke vores name tag, og det er det vigtigste. Sådan der. Der døde han. Stærkt. Jeg ved ikke, hvorfor der var så meget lag, men jeg føler altså, der er en lille smule lag på den her server en gang imellem. Men sådan det. Det kan jeg ikke. Det vil jeg ikke klage videre over. Det var bare lidt underligt, det der. Halløj. Duke. Og ud. Jeg vil faktisk gerne have en sko, så lad os lige være med at gå ud, ikke? Lad os lige være med at falde ud. Halløj. Fik jeg en sko? Det gjorde jeg. Stærkt. Så har vi da en lille bitte smule mere armor, og jeg struggler lidt i dag. Det synes jeg, det er faktisk noget tid siden. Jeg havde en periode, hvor jeg strugglede rimelig meget i, hvad hedder det, rimelig svært, når jeg spillede Lucky Island, men det her, det er altså ikke et af de tidspunkter, føler jeg. Eller det var det ikke for noget tid siden. Det føler jeg måske lidt, jeg er kommet ind i sådan en struggle zone igen. Og vi fik i hvert fald noget speed boost der. Og det kan vi godt lide. Det kan vi selvfølgelig udnytte. Det var derfor, jeg lige spurgte det over, hvor lang tid har jeg. 14 sekunder stadig. Ja, tak. Så det er lige mig, det her. Hvor er du? Busti. Ja, hvor er du henne? Du har ikke knockback. Halløj. Du er da den sygeste cheater lige der. Øj! Og du... For lang afstand rammer du også og sådan noget. Holy shit. Og nu kalder han 100% mig en cheater. Det er sådan en klassisk cheater. Og kalder mig cheater. Ja, hacker. Ja. LOL. Report me. Report me then. Go on. Han havde intet knockback. Og det vil jeg egentlig også fortælle ham lige nu. You got no knockback and reach. And you are calling hacks. On me. Haha. Skal du kratte i mig at lære dig, mand. Nå. Ved du hvad? En hacker dernede. Og ja, man vidste bare ham, det han hackede. Altså, det kan være bare tydeligt. Så rapporter ham. Det ville faktisk være rigtig fedt, hvis han blev bandet. Hvis han blev bandet, ikke? Hvor han har skrevet, at han vil få mig bandet. Eller rapportere mig. Det ville være fedt. Det ville virkelig. Det ville bare være genialt, jo. Lad os lige få smidt alle de her ting, vi ikke kan bruge. Så lad os tage dem der. Men det er selvfølgelig også, når man dræber en hacker, så kan jeg da godt forstå, at hackeren tænker, så må du hack, men det var simpelthen bare, fordi ham der var dårlig. Altså, der er ikke så meget der. Og var det ham, er det ham der, jeg dræbte der, er det ham? Nej, det han er gået ham den anden. Super duper. Jamen, det var da en masse rapport, han fik rapporteret om mig. Det var lige præcis det, jeg manglede. Stærkt, så har vi ikke brug for alle dem der. Super duper. Så er vi altså klar her. Og ja. Han var da godt nok kæmpe hacks. Nå, nu har jeg ikke nogen blocks. Det er selvfølgelig uheldigt, men jeg kan godt komme rundt om her, så det er fint nok. Det er ikke så skadeligt. Sådan der. Og han speedede lige sig selv så meget op der. Det var da virkelig dumt at bruge den på sig selv. Sådan der, kan vi lige gå udenom ham der. Halløj, kan vi prøve at se, om vi kan undgå at blive ramt overhovedet. Det kunne vi selvfølgelig ikke, fordi vi er blevet ramt en gang. Det er lidt ærgerligt at sige det.
Men så kan han ikke rigtig gå den vej, kan man sige. Og lad os lige få noget regen der. Tak for det. Tak for det, min ven. Jeg ved godt, at det nok er dig, der har mere brug for det end mig. Men det er lige meget. Når jeg vinder, så kan regen være lige meget. Og vi slog altså nok den vildeste hacker nogensinde. Han var nok ikke den vildeste hacker, fordi så havde han nok vundet. Men han var rimelig klam ham der. Og det var fedt, at vi vandt over ham. Vi tager Clouds, fordi den er simpelthen folk spiller. De andre er tomme. Vi spiller Clouds. Og vi tager altså denne her, det her kit her, Miner kittet, som vi har gjort en del gange før på det her map her. Og banen bliver fyldt hurtigt op nu. Kom så, fyld den helt op. Jeg vil lige hurtigt sige, og det har jeg sagt i et par videoer nu, og jeg skal nok også lade være med at plukke det mere efterhånden. Men det virker også som om, at der er rigtig mange af jer, der er kommet over på min tredje kanal, som hedder Nufi Games, hvor at jeg spiller en masse GTA og en masse Golfit og sådan noget. Og det har jeg det rigtig, rigtig, rigtig sjovt med. Det synes jeg virkelig er, virkelig er fedt. Og det er også fedt, at publikummet vokser derovre. Og dem, som er derovre, de ser altså også med hver gang virkelig. Altså, der er 4.000 subs nu. Og mine videoer får, når det er GTA-videoer, får de over 3.000. Når jeg uploader på uploadsdagen. Og så får jeg, og på Golfit-videoerne, der får jeg cirka 2.000. Så det er altså rigtig, rigtig, rigtig flotte tal i forhold til, i forhold til menneskemængden, hvor på den her kanal, der er vi 26.000, og jeg får, ja, det ved jeg ikke engang, ikke i nærheden af en lige så god rate i hvert fald, kan man sige, som den anden. Så det er altså rigtig fedt. Det er virkelig en kanal, som jeg virkelig er begyndt at gå meget op i. Så det er fedt, at I er, at jer, der er med over, at I er med, og til jer, der ikke er, I kan stadig nå det. Det skal der ikke. Det, altså, der er plads til alle. Det skal I ikke være bekymret for, i hvert fald. Men lad os gøre sådan her. Og lad os få dræbt ham der. Kan du lige dø, eller hvad? Spam klikker du bare. Det gør du, så går jeg bare fra side til side. Så har du ikke så meget stille op, hva'? Det kunne vi godt lide, det der. Lad os lige få, få sådan her. Der var jeg meget tæt på at dø. Det vil jeg da lige indrømme. Og oj, shit, man, der havde en villager. Det var ikke så. Det var, jeg fik et chok. Hold op. Det må du gerne lade være med fremover, villager. Så klæd dig ud eller andet. Jeg har ikke noget mad her. Og ved I hvad? Det skiger jeg på. Jeg tager chancen. Og jeg går ud fra, at det er ham der Ender Pearls, vi fik. Ved du hvad? Hvis den der drager, det er, ikke? Jeg tilter for sygt. Og vi har selvfølgelig en ko. Den kan vi bruge som mad. Stærkt. Vi kunne godt lige have brugt noget flame på den. Vi kunne godt lige faktisk have brugt en Jonathan Gialdri op her. Hvad er det for en? Det er en blaze. Kunne godt have brugt. Men ved I hvad? Nu spiser vi bare sådan her. Håber på, at vi får regenereret lidt. Håber på, at vi får et svær. Vil være rigtig rart. Spil med et svær. Eller en iron block mere. Det er også fint. Det kan vi godt bruge. Det er intet problem. Den tager jeg gerne. Og vi tager også gerne en boo. Og vi tager også gerne lige den der drage der, den fiser af. Det vil være rigtig irriterende at blive skubbet ned. Det vil jeg synes var, det vil jeg synes var lettere nederen. Hvorfor var det egentlig jeg lavede det her? Det giver ikke mening. Det giver ikke nogen som helst mening, at jeg lavede chestplate. Det er da dumt. Er der en, der er en der skyder efter mig? Jeg ved bare ikke hvorfra. Ham derovre, han står og vinker. Halløj. Armor standen der, den synes lige, at den skulle sige halløj. Vi køber ikke noget. Det var ikke det, jeg skulle sige. Vi laver bukser, for vi har allerede lavet chestplate, så det vil være fjollet. Det vil være fjollbanan. Og vi behøver ikke lave chestplate mere. Kom on, Nufi. Tag dig sammen. Sådan går det nogle gange, hvis man optager lidt for sent. Og det gør jeg lige nu, faktisk. Og det er et problem, jeg har. Det er, jeg går alt for sent i gang med at optage. Og det skal jeg prøve at ændre. Det er lidt ærgerligt. Det her, det tager da sygt lang tid for Minecraft, det her. Det er der skidt til. Det er jeg skrald til, du. Og vi har ikke noget mad. Der er ikke så meget at gøre. Eller der er masser at gøre. Vi må finde noget mad. Det er det, vi gør. Ved I hvad? Der er ikke noget mad der. Hvorfor er der ikke mad? Hvorfor tager folk der, det der mad der? Men de ved godt, at man struggler med mad på det her. Og det er virkelig noget, I skal fixe på den map, fordi det er et udmærket map. Men I skal bare fixe, at man ikke får noget mad. Fordi det er, altså det er jo bare, det er jo bare neden. Det er jo en af de ting, når man løber langsomt og sådan noget. Det er jo bare en af de ting, der gør, at man ikke gider at spille. Men dragen er rimelig aggressiv herinde i midten. Så lad os prøve at se, om vi kan lade være med at blive skubbet. Lad os lige håbe, at dragen ikke går derned igen. Okay, vi får lige den her. Det kan selvfølgelig være lidt vores redning. Så behøver vi måske ikke lige så meget mad, kan man sige. En kylling, det er selvfølgelig mad. Og det er selvfølgelig ikke god mad, men det er mad. Noget vi kan gøre, det er at gå hen og se på vores villagers på vores egen ø. Det tror jeg, vi gør. Ham derovre, han har simpelthen blokket afsted med det der. Det var da ret vildt alligevel. Kan vi lige få nogle hits ind på ham? Det ville være fantastisk. Så kan vi kunne det. Lige sådan et par stykker. Sådan der, bliv ved. Bare hold ham ind i hjørnet. Jeg ved ikke, hvad han laver. Hvad laver han? Hvad er det han? Hvad laver han? Er han tosset? Jeg må da snart have dræbt ham, må jeg ikke det?
Har jeg snart dræbt ham måske? Det har jeg. Super duper. Jamen, og den der spider der, den hjælper ham ikke rigtig. Sådan der. Og hvor er han? Der er han. Han dræber sikkert mig, fordi han har mere HP eller hvad. Det er sådan ofte det, der sker jo. Og shit, mand, hvis jeg ikke dræber ham her, ikke? Det er 100%. Hvis jeg havde haft mad der, så havde jeg vundet. Hvorfor har jeg ikke noget mad? Hvad spil? Hvorfor? Det her map, ikke? Hvorfor er der ikke noget mad på det her map? Det giver ingen mening. Og hvorfor bliver det over til obsidian? What? Bliver lava til obsidian, når der kommer... What the funny, Johnny? Det ser mærkeligt ud, det der. Også lidt vildt. Det ser ret vildt ud. Men hvad sker der for det der, seriøst? Hvad er det for noget? Svineri? Man. Hvor kan jeg vente det? Fra et map, hvor der nærmest ikke var noget mad, til et andet, hvor der nærmest ikke er noget mad. Vi får til gengæld Money Rain, og det er dejligt nok. Og en slime... det er shield. Jeg skulle lige sige en slime worm. Det er heller ikke dumt. Men invisibility, det er lidt dumt. Men måske alligevel ikke. Hvis jeg kan få lavet et svær, ikke? Ud af diamond. Så er jeg villig til at angribe. Uden tøj på. Jeg har slet intet tøj på. Hvad er det der nu? Seriøst. Er det en slime? Det er også en shield wand. Hvad er der med de shield wands der? Kom så. Nå, der er mad her. Ah, jeg havde faktisk fuldstændig glemt alt om det her. Men det er jo ikke meget. Altså, det er jo ikke... Vi kan jo ikke holde en lifetime på det der, vel? Så det er jo... Det er helt sikkert. Lad os prøve at se, om hvad vi kan lave ud af det her. Vi kan i hvert fald lave et skjold. Wow, et skjold. Jeg snakker lort lige nu. Vi kan lave en... Og så bliver den simpelthen corrupted. Super duper. Jamen, vi kan lave... Et chestplate, var det, jeg ville sige. Vi kan lave et chestplate, og vi kan lave... Et svær. Og det er det, vi gør. Der er ikke så meget rafle om. Det er simpelthen det. Og så ved jeg ikke, om jeg skal prøve at gå rundt og samle mere... diamond... Eller det mere iron, for ligesom at få til bukserne. Nej, det er dumt, når jeg har så mange... jeg ved sgu ikke lige, hvad jeg skal gøre her. Det vil jeg lige indrømme. Ved I hvad? Det vi gør, det er, at vi går invisibility... Lige om lidt. Vi skal have noget mad. Ved du hvad? Vi skal have mad. Der er ikke så meget rafle om der. Det er simpelthen det, der sker. Sådan der. Halløj. Er du sindssyg, mand? Jeg spitter det bare, altså. Kører der bare ud af. Nå, ved du hvad? Vi kan hoppe den hele vejen. Sådan det. Sådan er jeg. Der er jeg altså lidt en risk taker. Fik vi den der? Risk taker. Pickaxe. Please. Det vil være en rigtig god idé, faktisk, at få en pickaxe. Lad os gøre det. Lad os lige tage den her blok her. Halløj. Kan vi godt lide. Og så lad os lave en pickaxus. Maximalius, vent, er det der nok til bukser? Det er nok til bukser, ved du hvad? Så er det da det, vi gør. Og så prøver vi, så laver vi en pickaxe med den her. Hvorfor har jeg splittet dem der op? Det var da dumt. Nå, men lad os tage ironblokken. Og så tænker jeg faktisk, at vi skal også til at komme derind af, ikke? Vi kunne måske egentlig gå her. Er det en shield det her? Fordi ellers bliver det tosset. Hvis det er en slime, og jeg bare læser forkert, det vil være rigtig nederen. Lad os hoppe herover. Og torpedo pair, sådan der. Hvorfor sagde jeg det? Over her. Jeg så nemlig, der var nogle diamonds herovre. Dem her så jeg så ikke, men jeg så en masse diamonds op på, at der var nogle op på taget her. Så det går jeg ud fra, er kan du lade være med at slå mig ud? Hvis du slår mig i void, så... kaster jeg op, tror jeg. Eller noget. Det gør jeg nok ikke. Det sker ikke, men det er i hvert fald, det vil være ret sådan neden. Men er den væk? Har den set, hvem der er bags, altså? Arma bags, jo. Sådan der. Lad os få lavet en helmut og sko, tænker jeg. Eller hvad? Ved du, hvad vi gør? Lad os sgu diamond bukser, sådan det. Det gør vi da. Vi har nok til det, så gør vi det. Og vi har råd til at spille, kan man sige. Vi har så meget. Wow, halløj. Der er en der virkelig, virkelig har brug for at smække mig ind, altså. Ud med dig. Væk. Kom du den vej fra, eller hvordan lige? Hvordan var det lige, det skete det der? Hallo. Og lige et øjeblik, kan vi lige komme ind og snuppe sig her? Halløj. Flere diamonds, anyone? Hvorfor? Du skal lade være. Drage, hvis du er der. Jeg kunne høre en drage. Det kunne godt være, at det bare var dragelyden, fordi der var en eller anden, der fik en speciel blok, som åbenbart giver en dragelyd. Det har jeg ikke styr på. Flere diamonds, vi mangler en diamond nu. Vi skal have fuld diamond gear. Vi skal være diamond overtrukne Nufi, ikke? Altså, vi skal bare fuld dia, altså. Kom så, giv mig noget diamond. Alt diamond må være taget herindfra, ellers er det brændt. Så må man få sådan et nyt navn, hvis ens efternavn er brændt. Det er selvfølgelig ærgerligt.
at man hedder Brandt, også fordi så har man ikke et efternavn. Ja, det, hvis man hedder Brandt, så er det fint nok. Det er ikke det, jeg siger. Det er bare en dårlig joke. Altså, I har nok også hørt den alle sammen, der hedder Brandt. Hvis der er nogen, der hedder det, hold da op. Der var altså en, der lige blev aggressiv. Altså, kan vi lige, hvor der. Der er nu værre. De der to, de fighter ned. Ved du hvad, jeg vil egentlig gerne deltage i den fight der. Men jeg føler, det er lidt mere sjovere op ad grund her. Lidt mere sjovere, det giver ikke mening. Vi har Enderpearls, så det er selvfølgelig altid noget. Og så skal vi altså have lavet, vi skal fuld diamond, der er ikke så meget der. Ikke at vi ikke kunne vinde uden, men jeg tænker, at nu gør vi sådan her. Og så kalder vi altså det her, vi kalder ham her fra, for en, kalder ham for Kamphanen Kova. Kamphanen Kova. Sådan der, det er min kamphane. Det er så en hund, men semi. Tænker måske, hvad jeg gør. Hvad gør jeg? Det er jo spørgsmål. Det er jo livets store spørgsmål. Hvad gør Nuvi? Er de er simpelthen sammen? Ja, super duper. Jeg kan ikke se dig. Der snyder du mig altså. Oh, nej. Det sker da slet ikke det der. Halløj. Det sker simpelthen. Okay, de er simpelthen sammen. Okay. Kan vi lige tage en slapper? Vent lige på det, venner. Kampagnen Kova, please. Sådan der. Og en bue. Gå ned med dig. Der. Dø. Over dig. Også lige et slag til dig. Fra mig. Det skal da slet ikke være det. Kom så. Kom over. I to seriøst. I er et hold, og vi spiller solo. Og I angriber ikke. Det giver minus mening det der. Ned med dig. Og du der også ned. Ned. Kan I komme ned på skift? Kan I skifte til at gå ned af? Er det det, vi er ude i? Så kom, så skyd mig igen. Kom med det. Ja, tak. Ja, ud med slime. Den sidder simpelthen fast der. I kom, så kom op og tag mig. Kom op og tag mig, hvis du vil have mig. De angriber simpelthen sammen. Ved du hvad? Det skal du også have lov til. Du skal have lov til at spamme dem. Det skal jeg ikke sige mig fri for, at du gør. Det skal du have lov til. Vent, vi går efter dig nu, 100%, fordi du giver den gas, du gør. Ved du hvad? Whoops, løb ud. Nej, det gjorde du så ikke. Det er selvfølgelig ærgerligt for mig, at du ikke lige gjorde det. Så kom herhen. Hvorfor er det, at de har den der ø fuldstændig on lockdown, altså? Ved du hvad? Den er lige meget. Wow, det gik hurtigt. Det så mærkeligt ud der. Lad os lige gøre et eller andet. Er du gal, mand? De er så bare aggressive, de der to der. Og så er de bare mega defensive på samme tid. Det er meget mærkeligt. Jeg ved sgu ikke lige, hvordan jeg skal klare den her. Eller jeg kan godt klare den, jeg skulle bare slå til før jo. Okay, nu er de delt op, kan man sige. Sådan der. De er opdelt, og det kan vi godt lide. Og ham, den har en enderpearl. Det er selvfølgelig lidt ærgerligt, men han bruger den ikke rigtig, føler jeg. Okay, det gør han så. Nej, det sker ikke. Ah, men altså, team. Why? Jeg bliver nødt til at skrive, why team in solo? Altså, seriøst. Nu bliver jeg nødt til at fight den ud der. Ved du hvad? Jeg føler, jeg blev nummer 2 der. Og jeg føler faktisk lidt, jeg vandt. Fordi de der, det er nederne team i solo. Nu viser jeg, hvordan man spiller team. Det gør du ved at gå ind i team. Det gør du ikke ved at gå ind i solo og så parre op med en eller anden ven. Du spiller team, og nu spiller jeg team sammen med ham her. Itchy... et eller andet. Det er selvfølgelig lidt ærgerligt det her. Please giv mig det der, inden jeg eksploderer. Tak for det. Sådan der, jeg vil bare gerne have den der, sådan så jeg ja, fik den og ikke bare gik glip af den. Det ville være meget ærgerligt. Men jeg kommer ikke sådan rigtig til at teame med ham der. Men jeg spiller team. Så nu er det i orden, hvis der er nogen, der teamer op på mig. Fordi, så er det fordi, de er et hold. Og hvis de teamer op, når de ikke er et hold, så er de bare nederen. Men det er der nok nogen, der godt kunne finde på. Men ved du hvad? Skal vi ikke gøre det her, altså? Lad os lige dræbe den der. Ved du hvad? Det jeg allerhelst skulle tænke mig, det var at dræbe den der flagmus. Tak for det. Og så ryd ud. Halløj. Det var en smart måde at dræbe heksen på, men flagmusen der, det er nok det mest irriterende. Could I borrow, can I, emeralds. Det var flot sted, jeg føler ikke rigtigt, det var rigtigt det der. Jeg kommer og hjælper dig mest, slå nu af.
Emeralds. Emeralds, mate. Emeralds. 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 Emeralder. Kan du give mig dem? Er det noget, du kan skaffe? Du har dem. Jamen ty, mate. Jeg skal... Det er selvfølgelig lækkert. Emeralds. Emeralds. Please. Please, mate. Please. Så lad være. Ved du hvad? Så lad være. Ved du hvad? Enderman, så kom her. Så kom. Så giv mig din... Så giv mig din kiste. Ved du hvad? Så giv mig din kiste, altså. Skynder han sig at tjekke i den. Ved du hvad? Dårlig teammate. Dårlig teammate. Det synes jeg sat mega i orden, det der, altså. Nå, ved du hvad? Så kommer vi bare herover. De her, de har bygget en vej ind. De har nogle ting. Sådan det. Det klarer vi nok. Skal vi tage dem? Vi tager alle tingene. Ved du hvad? Panties. Det er fint. Det kan vi godt bruge. Sådan der. Og du kan få et chestplate her. Så chestplate. Må du gerne få. Og så laver vi lige en teammate trold her. Fordi nu er vi en rigtig god teammate. Så når han kommer herind, så gør vi sådan her. Oh, shit. Der havde jeg været ked af det. Det havde været rigtig surt faktisk. Jeg ved ikke hvordan han klarede den der. Det var lidt underligt. Åh, han troede lige den eksplodentede. Det troede jeg også. Jeg håbede det lidt. Jeg ved ikke, jeg kan godt lide ham faktisk. Jeg er lidt ked af at jeg er sådan her mod ham. Men det er fordi at det er sjovt. Det er sjovt at drille sine teammates, fordi de forventer greb. Hvad sker der for alt det der? Okay, lad mig lige lave den her, ikke? Lad mig lige sige halløj her. Der er en uden foran. Jeg kan høre det. Der er en der går. Vi står herinde i skabet sammen. Skal vi lige prøve at... Skal vi lige komme væk herfra? Nej, nu stopper de witches der. Seriøst. Hvordan dør en bat ikke der? Seriøst, sådan der. Dø med dig. Så kom witch. Så kom. Gør din ting. Do your thing. Sådan der. Okay, du skal selvfølgelig ikke give mig poison. Det er jo ikke særlig fedt. Fordi nu har jeg det i 40 sekunder. Seriøst. Det er alt for lang tid. Virkelig alt for lang tid. Så lige for at komme over der, hvis det endelig er. Men det der poison der, det er jo nederen. Altså det er jo dårlig end dårlig. Altså det er jo virkelig lort. Hvorfor? Jeg kiggede ikke på dig. Hvad laver du? Jeg kiggede ikke på dig. Lad mig komme væk. Hvor mange levels har jeg? Jeg kiggede ikke. Enderman, kan vi snakke om det? Kan vi snakke om det her? Altså er det kan vi snakke om det? Jeg ønsker ikke at dø. Det er ikke noget jeg har lyst til. Tak for det Enderman. Det er sødt gjort. Ved du hvad? Har jeg et eller andet, som kan grave mig ud? Fordi jeg står ikke særlig godt herinde. Især ikke, hvis han kun smadrer den der. Hvis jeg smadrer den her og går ud selv, så vil det være fint. Det kan vi godt lide. Det kan vi godt bruge. Okay, han smuttede der. Så ved jeg ikke, om jeg lige skal gå tilbage og lave noget mere mad, for jeg har ikke rigtig noget mad. Det tror jeg, vi gør. Sådan her. Det gør vi. Ved du hvad? Hvis den registrerer, at jeg kigger på endermanden, så får jeg et følge. Nå, det gør den heldigvis heller ikke. Super, for jeg havde nemlig den retning. Men lad os se, nu, jeg tror godt, vi kan vinde over dem her. De ser ikke sådan super strong ud. Ham der, han var i hvert fald ikke super strong. Vent, hvad? Nå, så var min mate, der røg der. Nå, så vi var det eneste hold med nogen tilbage, så ham der, han har lige været i fight. Okay, super duper. Jamen, han er derinde, og han er død. Du, eller hende der, hun er død, jeg ved ikke. Der er i hvert fald spamklik on drengen. Halløj. Vinder chicken dinner. Ja ja. Vinder. Dagens sidste map. Det bliver altså Lumberville. Og det spiller vi altså nu her. Og vi spiller selvfølgelig, det er jo selvfølgelig team map. Så der er simpelthen en her, der står og dasker lidt til mig. Hvad dasker du til mig for? Devil of Barry. Okay. Du er simpelthen djævlen af bær. Det er super duper. Jamen det skal du have lov til at være. Kan alle lige gå på et hold, så jeg kan være alene? Fordi det ligner det lidt lige nu, jeg bliver. Ja tak. Ja tak. Alene, kom så. Please, jeg kan join. Der skal ikke være nogen join. Yes. Jeg er alene. Jeg er alene. Lad os gøre det her. Kom så. Giv mig en pickaxe. Giv mig et svær. Og så er jeg altså på. Hvis ikke, så vinder jeg stadig. Tror jeg. Jeg håber det.
Jeg håber på, at jeg får et skjold, og det er lort, fordi jeg bruger ikke skjold, for jeg synes, det er pisse irriterende at se på. Og det ved I alle sammen. Og det ved I. I ved det, og hvorfor giver jeg mig så et skjold, seriøst? Prøv at høre. Der får I pickaxen. Det er en ud af to ting, som jeg bedt om. Der får vi ikke sværet. Det er selvfølgelig lidt ærgerligt. Men vi har stadig et par lucky blocks igen. Okay, der får vi nogle kyllinger. Vi skal ikke åbne en farm her. Hvorfor fik jeg dem? Hvorfor kom de lige over til mig? Hvorfor fløj de bare over til mig, de der? Hun, ikke, altså det er ikke, det er ikke dårligt. Altså det kan man da godt bruge. Det er heller ikke ligefrem det bedste. Please, hvis du giver mig et voice. Jeg får det op her. Jeg siger, hvad jeg vil have. Og så giver jeg spillet mig det. Fordi spillet ved godt, ellers får du problemer. Og så snakker jeg også om et void hole. Og det troede den så, at jeg ville have. Det vil jeg ikke have. Men det troede den simpelthen, fordi jeg nævnte det. Tænkte den, han siger kun ting, han gerne vil have. Men der sagde jeg faktisk, at jeg ikke ville have det. Og det er selvfølgelig lidt ærgerligt for den. Sådan er det. Men vi har en pickaxe, og vi har et svær. Og det var de to ting, jeg bad om. Og så kan vi altså lave sådan en her. Halløj, siger man så. Prøv lige at se en flot fyr. Nå, skal vi lige se ham. Halløj. Sådan der. Lad os få den her barn, og lad os få dem her lavet om fra baller til madder. Halløj. Sådan der. Og hvorfor vil jeg gerne have en pickaxe? Det er simpelthen fordi der er en lucky block herinde et eller andet sted. Jeg kan ikke huske hvor. Og hvis jeg ikke lige finder den sådan lige inden for 2 sekunder, så er det lort. Det er måske ikke her, det er måske inde i midten. Men ved I hvad? Det er jeg også fuldstændig ligeglad med. Fordi at nu har jeg blocks. Og det var jo sådan set også en rimelig vigtig ting, kan man sige, for at komme videre. Så lad os prøve at se, om vi kan komme herind. Hvis jeg bliver skudt ud nu, så dør jeg. Det gør jeg sgu. Det, jeg vil ikke lyve overfor jer. Jeg dør, hvis jeg falder ud. Hunden døde, og du døde. Du døde. Please. Jeg skal væk. Jeg skal væk. Jeg ved, at jeg dræbte. Jeg dræbte dig. Ups, allerøj. Skal jeg lige løbe lidt, måske? Det skal ikke være den dumme idé. Okay, det er selvfølgelig nederen, at han lige kaster sådan en der. Han lige siger bang bang på den der. Sådan der. Oj, shit mand, han ramte dig der. Det må man da sige. Oj. Okay, halløj. Sådan der. Okay, de vilde dem der. Okay, det var et godt team jeg mødte der. Det vil jeg sige. De var også, de var vist også ens i skinnet. Sådan, de var faktisk ikke noget skin. Det var helt blot. Men det bliver altså alt for i dag, og det er jeg ked af, men sådan er det. Husk at kigge med i morgen samme tid, samme sted, der vil være en ny video. Ja, det ved der. Eller torsdag. Torsdag kommer nok ud klokken 6, faktisk. Og det er i morgen. Er det onsdag i dag? Det er onsdag i dag. Det er i morgen, der kommer ud klokken 6, tidligere end normalt. Men det er fordi, at jeg optager, eller havde lagt alt en video med Kora. Så, hallo. Det kan da kun gå hen og blive godt. Indtil næste gang, så er det helt fantastisk. Jeg håber, at vi ses igen i morgen. Lidt tidligere, men samme sted. Vi ses. Hej hej. Hvis du godt kunne lide videoen og kunne tænke dig at se en, der minder om, så klik det øverste billede over til højre. Men hvis du godt kunne tænke dig at se noget andet inden for Minecraft, så klik det nederste billede over til højre. Og hvis du også skulle være til noget andet end Minecraft, så klik ikonet over til venstre. Det er et link til min second channel. Nu er du også travlt, hvis du skal nå at klik. Klik nu.